Der er 2 store hunde der. Ja, det er. Hvor gammel er jeg? Du er 86. Ja. Jeg kan måske blive 90 år. Du kan sagtens blive 100. Ved du hvad? Din bror Thomas, Ja. han blev 96 i år. Nå. Er han levende nu? Ja. Nå. Og han cykler rundt. Nå. Nå. Ja. Nede i Manna. Ham kan vi også køre over og besøge en dag. For han bor som ikke så langt herfra. Nej. Der er nogle hunde, dem det er sådan nogen, at de vil helst være sted, hvor de plejer at være. Ja, det vil de. Ja. Kom så hjem. Så kører jeg dig hjem igen. Nu mig. Ja. Nå. Jeg skal nok køre dig hjem inden sengetid. Ja, men hvor bor jeg hen? Du bor i Aalborg. Bor jeg i Aalborg? Ja. Inde på Ågården. Ja, for jeg har altså ikke nogen idé om, hvor jeg skal hen. Nej, men jeg skal nok følge dig hjem. Ja, det er godt. Og vi svigter dig aldrig. Nej. Det er godt. Nå, hvis så de vil sige til mig, hvor er han? Hvor er han? Du bor i Aalborg. Ja, jo, men sådan noget kigger noget af her. Jeg aner ikke noget om, hvor jeg er. Nej. Men jeg har heldigvis nogen, der tager sig lidt af mig. Så. Ja. Er du det? Ja. Det er vi jo også glade for at kan gøre for dig. Du har altid været god med os, da vi var børn. Ja, det kan jeg jo ikke sådan huske. Nej, det var du. Ja. Du var en god far. Ja.